Anders og Camille er på Christianshavns Gymnasium. I dag skal han lave en sidste øvelse med sine elever, før de skal op til eksamen, hvis faget bliver udtrukket. Klokken 12.58 har jeg fået at vide, at der bliver det offentliggjort. Bare I kommer op i kemi, tænker jeg dem. Bare det bliver kemi. Det er jo sådan, at eleverne de skal jo snart til eksamen, og det er jo altid spændende. Det er, man, som underviser er man lige så spændt og lige så nervøs, som eleverne er, tror jeg. Så i dag der skal vi sådan se, om de er rigtig klar, formår at bruge laboratoriet og virker selvsikre i laboratoriet. Det er en meget vigtig del af kemi, at man agerer selvsikkert og naturligt i laboratoriet. Så det bliver spændende at se, om de har lært det i løbet af året. Det er vigtigt, når I laver den her øvelse, I også lige tænker på, hvad er det for en alkohol, vi arbejder med nu? Er det en primær, sekundær, tertiær alkohol? I skal have det ind i hovedet. Mit navn er Anders. Jeg underviser på Christianshavns Gymnasium. Og det har jeg gjort siden i sommer, fordi jeg synes, jeg var groet lidt fast i det job, jeg havde. Jeg arbejdede på en forskning- og udviklingsafdeling ude på Statens Serum Institut. Og det havde jeg gjort nogle år, og jeg synes efterhånden, at inputtene fra det job, de var ved at stille lidt af, så jeg havde lyst til at prøve noget helt andet. Udenbart vil de ikke være blandbare i starten, men hvis I så ryster dem rigtig godt, virkelig tvinger dem til at gå ind i hinanden, så kan det faktisk godt være, at de bliver blandbare. Jobbet som gymnasielærer, for mig der betyder det bare, at man er meget mere selvstændig i sit arbejde. Man står meget på egne ben, og det er selvfølgelig samtidig lidt skræmmende, især når det er et nyt job, man står i, men det er også en utrolig frihed, som jeg nyder rigtig meget. Hvad skal vi ikke op? Nej, vi skal ikke op. Er det helt sikkert? Nu har eleven lige fået at vide, at de skal ikke op i mundtlig kemi. Og det skaber lidt lettelse hos nogle elever, og der er også nogle elever, der er lidt skuffede, tror jeg. Jeg selv synes også, det kunne have været rigtig godt, hvis de var kommet op. Jeg tror, de havde klaret sig rigtig godt. Det er et sjovt arbejde. Det er et rigtig spændende arbejde. Og så er det bare et arbejde, man bliver rigtig glad oven i hovedet.